Hvad nu hvis jeg bare kunne fortælle dig én ting i den her video, der vil gøre, at du ser med de næste par minutter? For vi skal snakke om min forsikring, nemlig en Pili 1535, så lad os dykke ned i den og se, hvordan jeg har den bygget op. Jeg bruger den her som forsikring lige nu, der er der virkelig freed up som space, fordi at jeg har fået en lille drone her, det er dronerone, og han fylder jo ikke så meget som Hugin gjorde. Men i hvert fald, der var engang en drone her, masser af plads, jeg lægger min MacBook her og ovenpå, når vi har med kamera her, nogle linser her og nogle andre ting. Så det her, det er min forsikring, den er vandtæt og vandforseglet. Det er det, der er sindssygt fantastisk ved den her. Du kan bruge den nu, når at du er ude og flyve, den passer ind i kabinemålene. Og du kan svømme væk på den, nu når du måske kommer ud for et uheld i kanoturen eller andet. Det er bare et virkelig, virkelig dejligt stykke produkt. Altså Pili er, jeg har modellen, som er den normale. Den har jeg custom malet, sådan, så den ser helt vanvittig ud. Men den her, den er lidt mere low-key. Der er nogle klistermærker på. Den er lidt mere stille og rolig. Så det er rigtig rart. Og så har jeg så mountet den med nogle strops hernede under, sådan så den kan sidde fast på omnibiken her. Sådan så vi er sikret mod alle vejrforhold, nu når vi er ude i den store verden. Den Pili her, den har været med mig, siden vi tog fra Island af. Jeg købte den for at have en forsikring mod alt slags vejr. Og det er derfor, jeg snakker om, at det her, det er min forsikring, nu når jeg er ude. Så du kan måske også bruge den her video til noget, og måske slet din forsikring hos almindelig brand, eller hvor du nu har den henne, det var det, jeg havde. Og så købte jeg den her i stedet for. Det er en engangsbetaling på 3100 kroner, og du kommer til at have den resten af livet. Min far, han har Pili cases, som er 15-20 år gamle, og de holder stadig. Og der er jo evighedsgaranti på sådan et produkt her, så hvis der sker noget med et beslag eller andet, så kan du bare tage en til Pili, så reparerer de det for dig. Det var den her video, og det var en hurtig en af slagsen, men der er ikke så meget snak om sådan en Pili her. Man skal prøve det, man skal opleve det, og man skal mærke det i egen hænder, og se om den passer ind, i stedet for din forsikring. Men husk lige at trykke på abonner, fordi jeg var sikker på, at jeg kunne fortælle dig i hvert fald én ting, som du kunne bruge sådan noget i den her video. Så jeg er glad for, at du har set med. Men tryk på klokken, så du kan se flere videoer, og så kan du gå ind og se mit Omnio-billede. Det er lægget heroppe.